I aftes var det Mortens aften, og jeg er taget ud for at finde ud af, om folk egentlig ved, hvad det betyder. Undskyld, jeg skal høre, ved du, hvorfor vi holder Mortens aften? Er det ikke fordi, at Morten Ræsen, han engang blev fyret, og så fejrer vi det hvert år? Ej, Morten Ræsen er stadigvæk på Godmorgen Danmark, så. What? Nå, så skal jeg hjem og afbestille anden, da. Jamen, det var jo noget med en, der gemte sig bag nogle gæs, var det ikke? Det er faktisk fuldstændig rigtigt. Ja, og jamen, det kan jeg huske, fordi det var dengang, at Morten Ræsen var på Godmorgen Danmark, og så skulle han fyres. Men så gemte han sig bag nogle gæs, og så blev han ikke fyret alligevel. Og det er derfor, at vi den dag i dag fejrer Mortens aften. Ja, nu er det så ikke helt rigtigt længere. Sorry. Du er stensikker på, at det ikke hedder Godmorgens aften. Jamen, det var jo biskoppen Morten Bisp, som ikke ville være biskop, så han gemte sig blandt nogle gæs, som så sladrede om ham. Det er derfor, vi nu spiser and for at hævne os over gæssene. Endelig. Jamen, det er fuldstændig rigtigt. Ja, men det var jo faktisk først mange år senere, at Morten Bisp ændrede navn til Morten Ræsen. Ja. Ja, men det er fuldstændig rigtigt. Det hedder Morten Ræsens aften. Det her, det gider jeg. Okay. Og det er jo egentlig sjovt, at vi spiser and, fordi Morten Ræsens livret er jo budding jo, faktisk. Bud!